Hej, velkommen til en kort gennemgang af en Raspberry Pi med et SD-kort Class 10, som der er overklokket en smule for at vise, at den kører OK i menuerne. Og som du kan se, så er den overklokket til en 1000 MHz, og den ligger stabilt i graderne. Grunden til, at den blinker deroppe i toppen, det er fordi, at jeg trækker strøm fra en USB-port i min receiver, som der så ikke helt leverer nok, som den skal. Men det er kosmetisk. Det har ingen betydning for stabiliteten, hos mig i hvert fald. Og det har den fordel, at så slukker Raspberry Pi. Når jeg slukker for det hele, og det vil sige, at så vækker den jo automatisk serveren og så videre, når jeg tænder herude i soveværelset. Men lad os prøve at kigge på browsingen. Af filmene. Det kører sådan forholdsvist med det hele. Og med filmene, der kører det også, som det skal. Den laver så HD-lyden om til DTS 5.1. Og ja, men vi har ikke behov for andet her i soveværelset. Så det er fint nok. Og det er med at springe frem i filmene. Fungerer også super klageligt. Og det samme, når man springer tilbage igen. Det fungerer også. Og hvis man for eksempel går ind under info på filmen, så er det med skuespillerne, det fungerer også rimelig hurtigt. Så kan man jo, hvis det er den vej, man søger efter film. Og det samme med tv-serierne, hvor den afspiller temamusikken. Det fungerer også super påklageligt. Og firkanten, som sagt, oppe i hjørnet, der står blinker. Den forsvinder lige så snart, at afspilningen er gået i gang, og jeg begynder at lade være med at sidde og rode med noget. Så man kan se, det kører forholdsvis hurtigt. Og skal det så også siges, at nu sidder jeg og browser fra tastatur af, hvor du kan browse endnu hurtigere end normalt. Så sidder jeg og bare bruger min ganske almindelige fjernbetjening her. Og den kan du altså ikke, selvom du holder den i bund, så browser den ikke så hurtigt, så der kan fanartsene faktisk nå at følge med. Så det tastaturet, det var kun lige starten til opsætningen, jeg brugte det. Ellers blev det aldrig brugt. Men det var egentlig lige det, jeg havde at vise herfra, fra en Raspberry Pi 2 OpenELEC maskine. Hej.